film. Hej Mark, hvem styrer? Mark, hvem styrer? Det kan jeg. Gør du? Hvad laver du, Mark? Kører du mormors bil? Ja. Okay. Er du Går det god til stærkt? det? Er du god til det, Mark? Det er jo ikke noget bange. Kører du lige ned ad bakken? Er det sjovt? Hey! Så er det sjovt? Meget sjovt. Kigger du rundt omkring, Mark? Hey, vi skal lige til højre. Det har du styr på, Mark. Mark, det har du styr på, hva'? Rosa. Det kan vi ordne, når vi kommer hjem. Nu skal du styre, så vi ikke kører galt. Vi vil ikke have, at vi kører galt, vel, Mark? Kan du køre ned i indkørselen, når vi kommer hjem til mormors sommerhus? Ja, det er den her vej. Ja, det er den her vej. Styrer du, hva'? Nej. Gør du ikke? Ja. Det kan jeg også godt at gøre prøve. En krumske. Krumske. Hvad farve er den? Den er orange. Nå, den er orange. Ja, Det kan jeg også godt at prøve. det får du lov til en dag. Ja. Ja da. Er det godt at holde øje med mig? Pas lige på det store træ der, Mark. Det er stort. Slip på! Det er farligt. Slip på dit træ. Du drejer. Nøj. Op ad din ordentlige formfuld. Ja, ordentlig vognfuld. Kører vi race? Nej, det er ikke nogen sportsvogn. Pas på den der postkasse. Din podcast. Den elefantfrok. Ja, det er en dytte. Ej, kan du se, at vi kører i autogave? Det kommer han til at lære en hen over rettet. Ja, hvad dytter man? Ja, hvordan dytter man? Ja. Der. Ja. Han skal man lige til at lære maven over rettet. Så, det er anden af mormors sommerhus. Ja, det er godt, Amalie. Så. Og så lige når han kører ned i indkørsel, så tager du lige ham igen. Vi skal dreje. Er du klar til at dreje? Nu! Drej! Brems! Det er farligt! Det var godt.